Jo, alle sammen, velkommen til jubilæumsepisode, episode 10 af Draft til Profit. Og I kan se en lille opdatering, hvordan det går over til højre. 9 draft har vi spillet, 127.000 coins har vi tjent i alt. Og som jeg nævnte i seneste episode, så skal vi altså spille 2 draft i dag. Så det er derfor, hvis I allerede tænker, hvorfor er videoen så lang? Det er ikke fordi, der sker noget synderligt spændende i forhold til, hvad der plejer. Men vi spiller simpelthen 2 draft i dag. Simpelthen for lige at fejre, at vi har nået 10 episoder. Sidste år nåede vi kun 6 episoder, så allerede næsten dobbelt så meget i år. Så hvis I stadig kan lide Draft til Profit, husk selvfølgelig at like videoen, subscribe til kanalen for ikke at gå glip af noget, og lad os komme ind og lave den første draft. Og som I kan se oppe i toppen, så har vi altså 881.763 coins. Så det er det tal, vi forhåbentlig skal komme lidt over. Måske vi kan komme op på 900.000 i dag efter de 2 drafts, hvis vi er heldige. Det eneste, der er negativt ved at spille draft lige nu på sådan en dejlig søndag, det er, at der ikke er nogen special kort i pakkerne. Så det er altså ikke, fordi vi pakker et eller andet, hvor vi kan kviksalde det for 10k. Til gengæld så har vi altså rundet 40 draft, og vi har vundet 34 af dem. Det synes jeg, det er rimelig godt. Så chancen for, at vi godt kan vinde 2 i 3 i dag, den er sådan okay stor. Og jeg tænker bare, at vi skal komme ind til det. Bruger 15.000 mønter, og så tager vi 4-3-3 balance, og vi kunne også tage noget 3-mands. Jeg gider ikke rigtig at bevæge mig ud i 5-mands, tror jeg. Eller gør jeg? Altså, jeg tror ikke, vi har spillet 5-mands endnu. Problemet ved 5-mands, det er selvfølgelig bare, at hvis vi kommer bagud, så kan vi ikke ændre det. Og det synes jeg faktisk, det er et ret stort problem. En god kaptajn, det er selvfølgelig Neymar. Han starter på vingbakken, det kan jo også et eller andet. Han kommer altså nok til at spille fra bænken af, kunne jeg forestille mig. Her, der vil jeg sige, at den bedste spiller, det umiddelbart er Ivan Toney. Så kan vi gå efter noget Premier League. Det var den helt forkerte position, jeg valgte her. Men vi får Pogba, som altså er også en decent Premier League-spiller. Kan vi få en anden Premier League-angreb også? Harry Kane, hans nye inform. Han er jo han er jo super ringe i forhold til pace, men han kan i hvert fald afslutte. Så det er altså 2 target-mand, vi har oppe på toppen. Harry Kane og Ivan Toney. Kan vi fortsætte? Abedi Pelé, han vil være god. Jeg tror, jeg tager Abedi Pelé, så kan jeg skifte ham ind i stedet for en eller anden Premier League-spiller deroppe på offensiv midt. Og så får vi altså ikke nogen midtbanespiller her, vi kan bruge til noget. Jeg tror, jeg tager Fofana, som selvfølgelig er kendt for at være god, kan man sige. Hvad har vi her? I forsvaret, Saint-Just er klart den bedste her. Jeg skulle have gået med Salisu, han var der. Jeg troede ikke, der var nogen Premier League-spillere. Her der går vi så med, går vi virkelig med Elvedi og går efter noget. Og vi kan også gå med Tomori, han kan også linke op til nogle engelske Premier League-spillere. Og det er det, vi får her. John Stone blandt andet, så skal vi helst have en god højreback. Og det får vi absolut ikke. Roberts fra Burnley er åbenbart den bedste. Oliver Roberts fra Burnley. Ej, det hedder han ikke. Nå, lad os håbe på at få en Premier League keeper. Det får vi altså ikke. Men vi får til stegen, så ham bliver jeg nødt til at tage. Han er højst rating. Øj, nogle kort. Vendelig. Eder Militao. Så ind med tage stegen. Ind med Militao. Og så ligger Neymar altså derovre og får 6 kemi. Det er rimelig godt. Hold nu op, et hold, vi er ved at skaffe os her. Region kan godt spille i midterforsvaret, eventuelt hvis jeg skulle være tvunget til det. Filipe Andersen tager vi der. Hvad har vi her? Reina, som vi havde i sidste draft, var fuldstændig vanvittig i den ene kamp, han fik lov til at spille. Nogle spillere her. Xhota. Di Maria, Mané. Jeg tager Xhota. Jeg skal prøve det Xhota-kort her. Han får ikke plus kemi der. Okay. Nej. Jeg er lidt bange for, at vi bliver nødt til at tage Firmino. På trods af, at Dembélé er der. Jeg tror, jeg tager Firmino og sætter ham ind i stedet for Pelé. Og så må vi se, om vi kan få et eller andet. Kunne vi ikke få en eller anden Premier League midtbanespiller her til sidst? Det kunne være ret lunt. Det får vi altså. Vi får Thomas Partey, vi får også Goretzka, vi får også Hakimi, Aubameyang. Der er masser af muligheder. Burde jeg tage Hakimi egentlig? Eller burde jeg bare tage Thomas Partey? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror, jeg burde tage Partey for kemien egentlig. Fordi jeg burde få plus 4, Neymar nede på 4 kemi igen. Vi skal selvfølgelig finde en eller anden, vi kan skifte ind på den bak der. Sådan at vi er fri for at bruge Neymar derovre. Deulofeu her. Junior Firpo kunne vi eventuelt bruge. Og til sidst Mo Salah. Hold nu magle en draft. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal gøre dog. Jeg tror, bænken kommer til at være fuldstændig vanvittig, men jeg vender lige tilbage lige om lidt med det hold, vi ender med at gå med. Okay venner, jeg har altså valgt bare at gå med det her, og så må vi simpelthen se, hvad vi gør in-game. Jeg har et problem, der hedder, at vores forsvar er rigtig, rigtig dårligt. Vores offensiv er sådan ok, men vores bænk er det bedste, vi har. Altså Xhota, Salah, Reina, Pelé. Altså jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg overvejer sådan Ivan Toney ned på højre bak.
Reguilón ind på venstre bakken, Firmino ned her, og så skifte nogle af de offensive ind. Vi tager det lige om lidt, når vi kommer ind til den første kamp. Og her er vores første ud af forhåbentlig 8 modstandere. Han har altså både Neymar, Inform, Vira og Maldini. Det kunne godt ligne, at det bliver svært at slå ham her, men lad os lige se, hvad vi kan gøre indgame. Jeg tænker, at Tony kommer ned på højre bakken. Det gør han. Neymar kommer op foran, og så skifter vi Roberts ud med Salah. Og så skifter vi Shota og Pelé ind. Harry Kane ud, sorry. Pelé ind der. Firmino der, og så har vi altså Neymar, Shota på toppen og Pelé på cam. Det er et meget offensivt hold. Meget offensivt wingbacks, det må man bare sige. Men vi skal jo forsøge at gøre holdet lidt offensivt, når vi nu af uforklarlige årsager valgte at gå med et femmandsforsvar. Så det er altså det her, vi gør. Og her, John Stones, han er simpelthen ringen, og det er vores Militao herovre også. Han gider i hvert fald ikke følge med. Gutter, nu har jeg haft bolden i 8 minutter. Første gang, vi mister den, så er der altså bare frit løb. Jeg tror godt, det kunne ligne et exit i første runde, desværre her i jubilæumsepisoden, fordi ja, det er et meget offensivt hold, og der er ikke rigtig nogen, der følger med bagud og sådan noget der. Neymar? Ellers en god chance. Han står måske lidt for meget med ryggen til mål. Neymar alene igennem her dog, udenom keeperen. Og så er der gulv. Okay, så kommer vi hurtigt tilbage. 1-1. Så skal jeg simpelthen passe på i defensiven. Jeg skal engang komme foran, så jeg kan ændre nogle taktikker til, at de måske ikke smadrer så meget frem. Det kunne være sjovt. Firmino. Oj, hold nu op. Direkte fra kickoff. Bum, kampen er vendt rundt 2-1 lige pludselig. Jeg forstår det ikke. Det er fra midten af, han får en friløber. Kulusevski. Og fordi vi styrer spilleren selv, så kommer der ikke AI i blok. Nå, det er ærgerligt. 2-2. Altså, jeg forstår det ikke rigtigt. Altså, vi spiller femmands, gutter. Vi spiller femmands. Vi har ikke engang 5 spillere hjemme. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Neymar. Over i lang hjørne. Bum. 3-2. De der finesseskud. Det er ikke, fordi jeg er sådan vildt god til dem, eller laver så mange af dem. Men jeg elsker, når det lykkes. Fordi mine modstandere, de kan nærmest lave dem hver gang. Og der var vi simpelthen, jeg tror, det er Tomori, der scorer til 4-2. En lidt hjemmelavet hjørnesparks-konstellation her. Lad mig sige sådan her, videoen den bliver rigtig, rigtig lang, hvis der kommer 6 mål per halvleg. Så forhåbentlig kan vi få lidt rage quits og sådan noget. Vi skal jo forhåbentlig spille 8 kampe, så forhåbentlig kan vi få nogle rage quits. Og så er Neymar alene igennem, og jeg ved ikke engang, hvor mange mål han har scoret i den kamp her. Men her laver han i hvert fald en mere. Så 5-2, og det burde også være rage quittet. Ja, så skulle han til 5-3. Første gangs afslutning. Den havde jeg ikke lige set komme. Og nu kan vi godt forvente noget konstant pres det sidste kvarter. Og kampen ender 5-3. Vi videre fra første runde. Let's go. Men jeg tror godt, vi kan få nogle store problemer med det femmandsforsvar her. Anden modstander ser sådan her ud. Ikke et lige så godt hold som før, men stadig. Diesen hold over alle positioner, tror jeg faktisk. Det er jo desværre ikke så lang tid, vi får lov til at se på det dog. Igen er vi allerede i problemer, og så står der 1-0. Selvom vi har på papiret måske den bedste keeper i spillet, så er han altså også født uden hænder. Og Neymar, 1-1, bum. Koldt, køligt. Min modstander her virker faktisk okay god, men det må vi se, om jeg fortryder, jeg har sagt om et par minutter. Pogba, Shota, bum. 2-1. Godt lavet, Shota. Når jeg kigger på Shota's score, så tænker jeg egentlig, at han kan faktisk godt forsvare. Måske skulle jeg sætte ham ned på en wingback i stedet for Tony. Neymar er stadig igen. Skal det blive 3-1 og måske et race quit? Der er i hvert fald rødt kort og straffe. Måske bare straffe. Og vi tager straffet. Ingen rødt kort desværre. Tony får lov til at sparke skyder over til højre. Og han scorer, fordi at modstanderen står for meget inde midt i målet. Desværre ingen race quits indtil videre. Det er sådan lidt øv. Og så er det altså Mo Salah med chippet, og der står 4-1. Vi er blevet smadret, gutter, fuldstændig i den her kamp, og alligevel så fører vi 4-1. Jeg vil ønske, at jeg lavede en chancekavalkade af alle hans chancer, men jeg tænker, jeg sidder aldrig rigtig og kommenterer, når modstanderne har chancer, så det er en derfor, det ikke kommer med. Det er ikke fordi, jeg vil vise det som om, at jeg bare smadrer alle sammen. Ham her, han har smadret mig, og alligevel så kan det være, at jeg kommer foran 5-1 lige om lidt. Bum, 5-1. Og et race quit måske? Yes, ud med ham. Hvis vi lige kigger på statsen, gutter, fordi jeg vil gerne have, at I tror på mig. I kan nærmest altid nå at se statsen i videoen. I kan se, han har altså 7 skud. Okay, så meget smadrer han mig heller ikke, men ja, han havde chancer for, at kampen blev tæt igen, men det blev den altså ikke. Tredje modstander, Seedorf, Werner, Salah. Et godt forsvar. Det kan godt blive svært. Og der står 1-0, simpelthen.
direkte fra kickoff, min mum. Jeg kom bagud alle tre kampe, næsten direkte fra kickoff, tror jeg. Absurd svært, det her. Hvor flot name har. Boom. 1-1, og det er altså også direkte fra kickoff. Jeg ved ikke, hvad der sker for, at jeg lige skal have skiftet ud hver gang. Og så går målscoringen simpelthen i gang. Hold da op en takling her. Neymar stadig igen over for Fred. Jeg prøver at sparke. Det skulle jeg ikke have gjort. Og så var han der, Neymar. Boom. Finessen over i lang hjørne. 2-1. Og jeg tror, ham her virker som den dårligste, jeg har spillet mod indtil videre. Hvis jeg nu kunne score til 3-1 inden længe, så kunne det godt ligne et rage quit. Og Neymar er stadig, så kan den altså ikke være længere uden at keeper 4 eller 3-1, og så burde der komme et rage quit. Ej, han spiller videre hårde tider. Og en lille hjørnekombo her. Skal det være John Stones? 4-1. Bum. Simpelthen. Og så tror jeg, det er tid til et lille RQ. Let's go. Vi er i finalen på en eller anden mærkelig måde med det her femmandsforsvar. Men jo mere man spiller med det, jo mere vender man sig også til det. Men det er bestemt ikke noget, jeg vil anbefale derude. Finalemodstanderen i første omgang er det her hold. Og det skal lige siges, Isabella render lige rundt i baggrunden under den her kamp. Så det håber jeg, det er okay mere. Ja, der kommer bagud endnu en gang. På kickoff, hårde tider. Og så fik jeg sendt Isabella ud, så vi kan koncentrere os igen. Der kommer han, Neymar, så kan vi ikke fuck op den her gang. Det kan vi ikke, nej. 1-1. Det var vigtigt at komme tilbage i kampen, fordi jamen, han har altså allerede begyndt at time waste en lille smule og alt muligt. Jeg ved ikke, hvem det er, men han scorer, og jeg har en idé om, det var Roberto Firmino, og så fører vi altså 2-1 inden pausen. Ikke dårligt. Hvor er det flot rykket ellers, Lasse. Men kickoff og Neymar og random afleveringer, det er altså en for stor opgave. Og så Neymar, min tur. Bum. Ej, og så er der selvfølgelig, når jeg gør det, så er der offside. Men vi tager det 2-2 i pausen. Det er da bedre end at være bagud. Og nu er mit forsvar altså gået helt ind i eget felt. Og det kan altså hurtigt betyde, at hvis han kommer derindad, så er det for nemt for ham. Og det er det, vi ser her. Hvor nemt han har. Hvorfor står de så dybt? Hvad skal jeg gøre? Offside felt, måske. Jeg ved det ikke. Jeg hader, når de står så dybt her, uden man kan gøre noget. Må lige se, og jeg kan ikke styre dem. Hold nu op, EA. Få det fikset. Og igen, de står bare, altså jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skal gøre. Og så Tony, han løber ikke engang, altså han løber bare ind i ham. Det er ikke engang fordi, at der sådan, man laver en tackling eller noget. Lige pludselig er man bare bagud, fordi at Tony han laver sådan noget der. Og vi redder, kom nu. Og så sætter han holdpres til, når John Stones tager bolden. Det kan jeg da egentlig godt forstå. Han er også horribel. Og så står der altså 3-2. John Stones, mine damer og herrer. Og min modstander vælger at lave en jubelscene på mig. Ej, hvor dejligt. Hvor dejligt at se. Firmino. Flot finte. Så er der så mål. Reina til Shota. Og han er altså god til at skyde. Lad os lige huske det. Bum. Så står der altså 4-3. Dude, Martin, lad være med at juble på dine modstandere. Du kommer til at fortryde det. Shota igen. Bum. 5-3. Martin, stop med at juble. Og det bliver et quit i finalen. Og jeg tænker, vi egentlig bare åbner alle pakkerne på samme tid til sidst i videoen. Så derfor, vi får se nu, hvad jeg får i pakkerne. Men så går vi altså ind og laver en draft igen med det samme. Så lad os se. 50k måske. Bam. Yes, 50k faktisk. Luksus. Prøv at tænke, hvis man kunne få to af dem. Det ville være sindssygt. Vi skal i gang med anden draft. Jeg ved, vi skal ikke tage femmandsforsvar. Det er en ting, der er helt sikkert. Så lad os håbe, at der kommer noget andet. Og det gør der. 4-3-2. 4-3-2-1. Okay, jeg vil gerne prøve 4-3-2-1. Jeg tror måske tidligere, vi har prøvet den. Men den er ret sjov, og det er sådan lidt en kontra-maskine. Så Shinola kommer til at ligge heroppe på meget lidt kemi, desværre. Så skal vi helst have noget, der passer til ham jo. Det er der ikke lige her. Der er faktisk ikke noget, der passer til noget som helst. Vi tager Ashley Barnes, en af de mest usympatiske spillere i hele verden. Messi, Di Maria. Og altså, vi har prøvet Messi så mange gange. Hvad er forskellen? 4-4 og 5-2. Jeg tror, jeg har lyst til at prøve Di Maria. Har jeg ikke det? Jeg har lyst til at prøve Di Maria. Så skal vi altså have en bappe. Vi skal have en bappe, for at det giver nogen som helst form for mening. Eller en... det var ikke godt, det her da. Milinkovic-Savic, Rodrigo de Paul. Jeg tror, jeg tager Rodrigo de Paul. Han kan altså linke op med noget... Okay, han linker faktisk op med Di Maria. Det havde jeg ikke tænkt på. Så kan jeg tage Valverde. Kan jeg ikke det? Valverde linker også til Rodrigo de Paul. Og så kan vi gå efter noget spansk forsvar måske. På højre siden får vi absolut ingenting. Ingen gang nogen fra den spanske liga. Så tager vi altså den dunker fra den engelske. Og så vil vi gerne have Renan Lodi eller... Absolut ingenting. Okay, vi får Miranda fra Betis. Det er vel okay.
så skal vi altså have en CB fra den spanske liga. Okay. Det var ikke lige dem her, jeg tænkte på. Ham her, Mandi. Det er ikke det bedste, det her. Vi kan håbe på at få nogle lidt bedre spillere på et eller andet tidspunkt. Simon Kjær, Ben White, Upamecano. Jeg bliver nødt til at gå med Ben White, tror jeg. Og så en god højreback. Ja, Sufal. Hold nu op. En stærk start på draften. Hvad får vi her? Merino eller Remiro? Jeg tror, Unai Simon, vi tager ham. Og så på bænken en Premier League keeper eventuelt. Ja, Leno. Perfekt. Leno, han linker med Ben White. Det er jo super. Arsenal-fansene er glade. Let's go. Marcelo, tror jeg faktisk, vi tager. Ikke fordi han giver super meget mere kemi, men han giver da lige plus 3. Hold nu op. Vi får nogle dårlige muligheder. Willy Boli kunne også få lidt kemi, måske. Ross Barkley. Ej, det er altså ringe det her. Det er ikke så godt. Indtil videre. Del Alli på midtbanen, måske, i stedet for Dandonker. Kan jeg næsten være tvunget til. Fofana, også fra den spanske liga. Eller ikke den spanske, hvad snakker jeg om. Fra den franske. Vi tager Fofana, sætter ham ind i stedet for Dandonker, og så bytter rundt sådan her. Så får Ginola der lidt. Vi skal have en ny angriber i stedet for Barnes. Det skal vi bare. Eventuelt Neymar, ja. Det kunne være en god mulighed. Det giver da absolut ingenting. Men nu har vi et stjernespæk angreb. Vi har nogle gode spillere. Hakimi vil jeg sygt gerne have. Men spørgsmålet er, kan jeg få ham ind på nogen måde? I don't know, det finder vi ud af. Nelson Semedo er i hvert fald bedre end Sufal. Det tror jeg ikke, der er nogen mening om. Makis, Jesus Navas, Manafa, Costil. Det er altså nogle gode muligheder her. Jeg tror, jeg tager Jesus Navas. Kan man altid skifte ind, hvis det skulle være. Bruno Mendy. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage her. Altså, det er jo ikke særlig godt. David Silva. Okay, fra den spanske liga. Det tror jeg godt, vi kan bruge til noget. Måske det gør vi. Ham tager vi i hvert fald. Jeg elsker David Silva. En af de absolute yndlinger. Og så gør vi altså, så laver vi lidt om. Nu kan jeg bare gøre det her, mens I sidder og ser med. Tager Di Marcos ind her, og så tager vi Jesus Navas ind. Så er vi på 85 kemi. Jeg føler lidt med den her offensiv, der kan vi godt gøre nogle ting, men jeg føler også, der er mange af de her udskiftningsspillere, jeg gerne vil have ind. Måske kun en, faktisk Hakimi. Fordi mit midterforsvar er dårligt, min venstrepakke er dårlig. Så det bliver spændende. Lad os gå ind i første kamp og se, hvem vi egentlig ender med at skifte ud. Jeg regner kun med at lave en indskiftning fra start af, fordi midtbanen er faktisk okay. Sådan low-key, gode, undervurderede spillere, men forsvaret, der kommer jeg til at få det svært. Og første modstander har selvfølgelig... Ej, et sygt hold, han har 86 rated. Ej, jeg skal godt nok bringe mit A-game, for at det her det kommer til at gå godt. Vi har heldigvis Neymar, Ginola og Di Maria op foran. Jeg tror, jeg bytter rundt på Ginola og Neymar, og så tror jeg simpelthen bare, at jeg smider Hakimi ind her i stedet for Mandi og gemmer de to sidste udskiftninger. Rent offensivt behøver vi ikke at gøre noget, fordi vi har tre af de bedste i spillet. Okay, han har nogle sjove dribble moves ham her, men han ender med at score. Femte kamp i træk, boys, i den her video, når vi kommer bagud. Og næsten alle sammen inden for de første 10 minutter. Alle sammen nærmest fra kickoff, før bolden har været ude. Det her, det er magisk. Jeg ved ikke, om jeg har set noget lignende. Hvordan kan man komme bagud på kickoff hver gang? Hvordan kan man være så dårlig? Neymar, der skal den være. 1-1. Neymar inform, hvis I ikke vidste. Ham har jeg i rød. Let's go. Ginola. Nej. Den må ikke ryge bag ham. Det er den mest simple aflevering, jeg nogensinde har set. Og i stedet så bliver det næsten en friløber, hvis det ikke var, fordi jeg havde Hakimi. Di Maria. Højrebenet. Tostjernet. Der er den. Di Maria. To stjerner weak foot betyder intet, hvis man kan sparke på kassen, og det kan han, åbenbart. Ginola, grøn, og der står 3-1. Og det er desværre lidt sent i kampen, så der er ikke rigtig nogen pointe i at race quit for ham. Så det bliver nok en fuld kamp det her, men det ser ud til, at vi vinder. Konge aflevering her, Neymar. Hold nu op. Keeperen er ude. Di Maria er forbi dog. Green, og der står 4-1, og så kunne han vist godt quit, men det gør han ikke. Så vi spiller færdig. Ginola. Boom. 5-1. Here we go again mod dette hold. Shota, som vi selv lige har haft. George Best, som vi også har på vores hold. Der er en del gode spillere her. Og 1-0 direkte fra kickoff. Vores tur. Vores tid til at score mål på kickoff. Det kan et eller andet. Ginola igen. Jeg ved ikke, om han går ud med keeper, om vi chipper den i hvert fald. Lille green chip, lille cheeky. Og igen, Rodrigo de Paul. Over bag os til Fofana. Bum, der var den 2-0. Og med alle de chancer, vi har haft, så burde han quit, fordi han kommer ikke tilbage i den her kamp. Di Maria. Og 3-0. Sikke et mål. En lille finesse. Hold da op, det er det heldigste mål, jeg nogensinde har set.
Ginola til 4-1. Også lidt held over det mål der dog. Endnu en modstander. Anden sidste, forhåbentlig ikke det bedste hold, jeg nogensinde har set. Han er gået efter fuld Premier League og har ikke fået de bedste spillere, men må ikke han har noget på bænken. Han finder altså Lacazette. Det er vel heller ikke en rigtig kamp, hvis vi ikke kommer bagud direkte fra kickoff. Så ja, vi er bagud. Let's go. Ginola, lang hjørne, AI block, øv. Ginola, AI block, øv. Boom, der var den nemmere. 1-1. To AI blocks på 200% chancer, og så fik vi altså scoret. Ginola, boom, 2-1. Let's go. Som I måske kan høre på mig, så er jeg altså ved at være lidt træt. Jeg har også optaget i næsten 2 timer nu, og så er der altså rewards bagefter, plus jeg skal have solgt alle tingene. Så den her video kommer altså til at tage op godt et stykke mod de 3 timer og bare optage, så hvis jeg vil smide et kæmpe like på videoen, det vil gøre mig sindssygt glad. Di Maria er meget heldigt her, men vi tager det, og så står der altså 3-1. Det kunne godt være et rage quit, det synes jeg, han skulle gøre. Vi har næsten ikke fået nogen rage quit i dag, så det kunne vi altså godt bruge her til sidst for ja, lige at spare lidt på kræfterne til rewards. Og vi får faktisk et quit. Ved 3-1, mega random, så ved jeg, han altså rage quit. Så nu har vi kun den sidste kamp tilbage, gutter, inden vi skal åbne alle de her fantastiske rewards, siger jeg, uden at vide, hvad det er for nogen. Men der er i hvert fald en 50k pakke, og vi, så vidt jeg kan se, skal vi tjene omkring 25k på de pakker, vi får for at gå i plus. Fordi vi har selvfølgelig fået en masse matchcoins for de her kampe. Så. Og finalemodstanderen ser sådan her ud. Ashley Barnes har han også. Maldini i forsvaret, ham har vi altså haft vores problemer med, så det kunne vi godt ende med at få en gang til. Lad os se på det. David Silva, oj, legenden, David Silva er forscoret til 1-0. Ham har vi altså brugt her i de sidste 2-3 kampe eller sådan noget, så dejligt at se ham på tavlen. Og Ginola til 2-0. Nogle gange, så er jeg super taknemmelig for rage quit. Det vil jeg være i den her situation. Ginola, Ginola, 3-0. Og så tror jeg altså, vi får det, venner. Vi fik rage quittet, let's go. 8 kampe spillet, 2 timer brugt. Og nu skal vi altså endelig sælge, eller ja, vi skal lige pakke nogle spillere først, så skal vi sælge dem og se, hvor meget overskud vi får. Det er jeg eddersprøjt med glad for, fordi at, jeg er ikke sikker på, at jeg når på den her udskrift om 17, så hvis den første kommer ud senere, sorry. Lad os se, hvad vi kan få her. Kan vi få en 50k pakke mere eventuelt? Nej, det kan vi ikke, men 2 25k og en 7,5k. Så vi har altså lidt af hver, 3 pakker, alting skal sælges, og så skal vi altså se, hvor meget overskud vi render ud med. Eller underskud selvfølgelig. Lad os se på den første normale guldpakke her, der får man altså som regel ikke noget. Men nu er det jo sådan, at den non-rare guldspiller rent faktisk går på noget lige pt. Så sådan her ser pakken ud. Næste pakke, 7,5k. Der kan man jo altså få noget godt. Det kan man jo i alle pakker. Det handler bare om at opsøge heldet. Gør vi det her? Det gør vi ikke. Jeg ved ikke engang, om det var en sjældent guldspiller. Det håber jeg ikke, det var, fordi de går altså for mindre. Men sådan her ser den her pakke ud. Så har vi 2 sjældne guldpakker, og der er det altså, at man kun får sjældne kort. Så der skal vi gerne have sådan noget, et eller andet, der kan sælge for noget. Det bliver så ikke nogen spillere, fordi ham her, hvem var det? Delort eller Slimani eller et eller andet, de går altså ikke for noget. En Chelsea udbanetrøje, en anker og en bold. Okay, det kan måske et eller andet. Næste 25k pakke kommer her. Kan vi få i det mindste et board eller et eller andet sådan af spillere? Det kunne være sjovt. Det får vi faktisk. Måske det kan være godt. Det kan det så ikke. Jimenez? Nej, Cortez desværre. Og så er det blevet tid til den sidste pakke. 50k pakke. Vi skal altså pakke et eller andet godt, tror jeg, for at vi på nogen måde skal få et overskud. Så vidt jeg kan se op på tallet, og hvad jeg husker, vi havde til at starte med, så er jeg altså ikke i nærheden af at få overskud. Så giv os et board, eller gerne en workout, hvis vi skal have et eller andet indenfor måske. Ej, det bliver et board. Brasilien, CDM. Fernandinho 83 som bedste. Boys, jeg tror altså, det her det bliver vores første episode, hvor vi går i minus, og det er endda, hvor vi spiller 2 draft. Lad os se, om der kan ligge et eller andet. Der er vi altså heldige, gutter. Der er vi altså heldige. Vi får Twine her, som spiller i den engelske bedste tredje række. Men nu vil jeg sælge alt, og så vender jeg tilbage i slutningen af videoen med en opdatering. Okay, gutter, det lykkedes os at sælge 31 af de kort, vi havde. Der var blandt andet et par guldspillere, I kunne se, det var mest de højt rated her. Der gik for noget. Chelsea-trøjen gik for 950, PSG 600, og så ellers alle de non-rare spillere fik jeg selvfølgelig solgt. Ankeren til 1300, ikke dårligt, og så selvfølgelig alle kontrakterne. Så i sidste ende, der kan I se, at vi ender på 893.548, og hvis vi så går herover, så har jeg nemlig allerede lavet matematikken, og så kan I se, at vi ender på et overskud på 11.785 i dag, hvilket bestemt ikke er særlig meget, når vi spiller 2 draft, men til gengæld så kunne jeg også se, at vi pakkede absolut ingenting. Så jeg tror næsten stadig ikke, at man kan undgå at få overskud i de her drafts. Så hvis I stadig nyder den her serie, så vil selvfølgelig at smide et like. Jeg nyder i hvert fald stadig at lave den, og jeg har brugt rigtig lang tid i dag, cirka
3,5 time på at lave den her video i dag. Så et kæmpe like fra jer vil betyde alverden. Husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, hvis I er ny, og ellers så ses vi også bare i næste video.